doing a photo shoot. Some of you guys might remember this place. What? Today we are here to do a shoot. Hi! It's a little bit frosty actually. Ellers så er der, du kan gå ind i skuret. Det kunne du også. Skal du ikke stå i bare røv der? Don't die. Oh, well, it's not warm, that's for sure. Yeah. So. Hvor er tæppet henne? Jeg er på bagsædet. Heidi is naked, so you guys are not going to see her. Hello. Hello. Heidi is not here. Okay. Okay, er det godkendt? Om du er godkendt? Nej, det er godkendt. Ja, ja, ja. Okay, jeg har sko på. Ja, men så tager jeg bare ikke billede af dem. Man skal ikke stå over ved det røde. Jo. Er det ikke bedst? Er det fint her, eller skal jeg rende længere ned? Oh, that's fine. It's fine, girl. Keep quiet. Look at me. Yeah, yeah. Good. Hold at stå sådan her, på den her. Og så tager du hånden op. Ja. I'm glad I'm not the one without clothes. Shut up, because it's very cold. What is fun? But now she does have a blankie. We did talk about it could be fun if there was like a family coming along. Being like, oh, Seymour! What is that? What is that? What do you call that? Hvor langt vil du have mig ned? Ja. Det varmer altså alligevel lidt. En lille smule. Ikke. Der var ikke nogen, der sagde, at det skulle være nemt. Nej. Nej. Vil du lige teste inden, eller skal jeg bare lægge mig ned? Perfekt. Okay, det er det. Prøv at shake håret til den her side. Den her side. Ja, lidt mere. Og så er du ikke godt, så skal du være sådan lidt. Du kan lige tage det forreste også lige. Jeg gider ikke lige med. Sådan, exactly. Kig mig. Ja, tak. Jeg giver dig også lige dine sko. Ja, det vil jeg sætte pris på. Damn. It is beautiful. Hvad farve skal vi så tage? Du havde blå, havde du ikke det? Ja. Jeg
også hvid, og jeg har sort. Ja. Skal det være blå? Ja, det synes jeg. Ja. Nu har vi lavet pink. Blå. Nu er det nu. Jo. Lige før skal jeg have handsker på. Ja, men det er sindssygt. Hallo, så venter du. Har I frossen, eller hvad? Så slemt er det, hvis det er. Ej, det tænker jeg ikke. Så. Yep. Det er faktisk lidt koldt for hænderne. Ja, det er det. Så er vi lige sådan her igen. Så skulle vi derhen. Det bliver hurtigt koldt og Ja. godt for tæerne også. Virkelig meget. We are allowed to use the flowers of doom. Just Så lovligt nu. cute! Hvor lige røven er vejret. Jo, jamen, jeg skal alligevel have kameraet i bagefter igen. Ja. Skal vi ikke lige have en morgen? Jo, Eller skal vi gøre det, når vi har taget billeder? vi kan også gøre det efter, for det er jo ikke, jeg tror ikke, det tager så lang tid. Pigerne er excited. The girls are happy. Yaps. Well, Og så kom derned, Tjeppe. very cute. Vent da. Sit. Blev. Nej, blev. Dygtig. Lige da. Nej, vent da. Nej. Sit. Blev. Og vent da. Og vent da. Dygtig. Sif, vent da. Nu render ingen steder. Jeg vil lige se bilen, den lige sagde. Så skal du lige hoppe med ned. Kom. Og stå. Sif, stå. Freja. Rolig, Freja, rolig. Det er sådan helt underligt at se hende uden den der regnfrak der. Hun er sådan helt nøgen. Ja. Exposed. Helt nøgen. Okay, den her, den er... Var der noget, jeg skulle med? Now it's Heidi and the girls. This is adorable, but cold today. Du skal ikke stå op. Så skal jeg tage tæppet med. Nej, du skal jo bare knæle. Du skal jo ikke være på knæer. Good luck. Good luck. Eller et eller andet. Du kan selvfølgelig også stå. Rolig. Hvis det er, du gerne vil det. Nej, jeg er rolig. Jamen, mor, det er så spændende. Er det her, eller hvad? Ja, det tror jeg, fordi her er der mest plads. Ja. Jeg kan godt se, at det er spændende. Hvor langt vil du have ned? Altså bare her er fint, tror jeg. Sit. Liebe. Hej, ja. Hvad fanden er... Ud til Sif. Liv. Vær lidt kreativ. Sif! Hey! Hallo! Siffer! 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 Ja, de er der her! Så børster jeg dig lige. Må jeg sætte dig? Så der bagefter. Ja, kom her. Vi laver stående i stedet for. Sit. I think that's better actually. Du er en lille bisat, du gider kigge. Prøv at lille kindsnor der. Ja, så er den der ikke. Du bliver her. Du bliver her.
Skal jeg sætte mig ned til dem? Nej, det behøver ikke, det har vi jo. Ja. Kan I ikke kigge op på mor? Jeg snakker med dem, ja. Åh. Ja, det er Altså, Sif, hallo, du skal også være med. Jeg tager altså bare billeder her. Hej! Så, kan du blive her, Sif? Okay. Kom her, over til mamma. Det er jo selvfølgelig ikke meget, du kan ikke bære dem, altså. Nej, ikke to. Og hvis du føler, så kom tilbage. Jeg skal nok rejse mig ind. Ja, så slut. Så der kommer brændt på dig. Sig ham kom her. Ja, det er godt. Så får du også lige den her på. Sif. Kom Tulle. Ja, for fanden. Er vi færdige? Vi did it. Vi overlevede. Med Sif hele vejen ned, og så ned langs vandet. Så går der en sti nedad. Ej, det er hyggeligt. Så fik vi sådan en rigtig stor, fin runde. Lidt dramatisk, ja. Båd. Ship. Hyggeligt. Very cozy. Look at that big boat. Det ser også ud som, at der er virkelig gang i. Ja, i bølgeovnen. Ja. I bølgeovnen. Og tænk at skulle sejle sådan et skib. Det er en færge. Det er det. Det ligner sådan en politiskilt. Ja, det kunne du faktisk gøre. Police! Stop! Fin madpakke. Ja. Yeah. Ja, det er mors madpakke. We have food. Var det dig, der sagde sådan? Yeah. Done eating. The dogs are actually free to run wild, but they have decided that this is where they belong. Food. Food. We. Hvad laver Har jeg kaj på næsen? Så. Det var det. Det var kun en lille en. Men jeg skulle dufte til det. Nå, hvorfor var det lige, du besluttede, at du ville dufte til det lige nu? Der var bare ingenting den vej. Kommer han igen? Mhm. Nu fik jeg tomater. Sif ligger bare og slapper af. Det er bare helt lækkert. Ej, Freja, det er ikke lækkert med mig. Du fik et tomat. De der øjne, hun laver. Jeg gør det. Der er to... Ja, og det er ikke os. Det er det. Kan du hente noget? Kan du hente noget? Ja. Hvad er det, du vil have, jeg skal gøre? Damn. Det bliver så meget. Nej, det gjorde det altså heller ikke. Ikke noget med at vælge den her på. Jamen, jeg kan ikke få de her Hvis du vil ind bukser her, af. så gå ind her, Heidi. Gå herind i stedet for at skifte. Ja, det kunne jeg også, men det er fordi, jeg kan ikke få bukserne af. Heidi is struggling. Det er mine bukser derhen. Så bare med en lille rapsmark. Det gør vi. Jo, ved du hvad, jeg tror altså simpelthen også lige, at jeg går herom bagved. Au! Jeg tror lige, så spring igen. Jeg tror altså også, det er bedre. Sådan. Så kan vi også lige gøre sådan der. Sådan. Så er det lidt mere læg.
koldt synes jeg altså ikke, det var tidligere. Ja, det var det altså lidt, for der blæste det ikke. Sig mig, vender den forkert, eller hvad? Jeg vender med vrangen. Ej! Hov. Nej, okay. Hvad laver du? Det er bare mit hår. Det er bare all over the place. You come with me. Jeg skal have min underhakker af, for fanden. Altså. Af med dem. Så lægger vi dem klar, så er de klar. Nej, hvor er det koldt. Ja, tak skal du have. Så kan du lige komme og binde. Au. Den holder mig lige hårdt, fuck det er koldt. Sidder ordentligt bagpå. Skal jeg nok lige tjekke. Ja. Ej, så skinner solen. Nu var vi færdige. Typisk. Det går nok. Farvel og tak. Farvel og tak. Farvel og tak, Tine. Den er dejlig varm, den der t-shirt. Åh, det er godt. På med den.